Søndag den 19. februar afholdt Dansk Ornitologisk Forening Ørnens Dag 21 steder i landet. I Jyllinge havde omkring 400 mennesker valgt at trodse blæst og kulde. Og de heldige af dem fik en oplevelse ud over det sædvanlige. Vi hørte i radioen i morges, at det var Ørnens Dag, og så synes vi, det lød vældig spændende. Vi forestiller os jo sådan nogle kæmpe flyvende dyr, som ja, helt vild natur, som vi egentlig ikke har tænkt så meget over, at de stadig, eller nu de begynder at komme tilbage til Danmark igen. Jeg har aldrig set en ørn her i Danmark. Så det kunne være heldigt, hvis man kunne se den. Og der var rig mulighed for at se ørnene i Jyllinge. Flere gange i løbet af dagen kiggede ørnene forbi, så de fremmødte fik mulighed for at se de store rovfugle. Også dem, der ikke var vant til at kigge på fugle. Der var sådan en flink mand, der hjalp med at indstille en kikkert, der stod herude, så jeg kunne se. Og det var rigtig flot. Det var lidt svært, det der med kikkerterne, men der var folk, der hjalp os. Så det var et imponerende arrangement egentlig. Dagen bød der også på mange gode ørneoplevelser. Jeg har set ørnen, og jeg så den først i flugt med, hvad jeg fik at vide, var et par musvåger bagefter. Jeg kunne ikke se, hvad det var. Og så bagefter så satte den sig ned i græsset, og det er fantastisk at se. Dagens mest fantastiske oplevelse var dog, da en ung havørn midt på dagen besluttede sig for at give tilskuerne en helt unik oplevelse. Ørnens forsøg på at få noget at spise mislykkedes dog. Men de deltagere, der havde valgt at trodse blæsten på en kold søndag i februar, kunne tage hjem i varmen, en stor naturoplevelse rigere.